Christmas trees. De to campusnisser, Kampusse og Kampnisse, er husvilde. Det er 1. december, og de ved ikke, hvad de skal gribe og gøre i, for at julen og julestemningen kan indfinde sig. Det er her, du kommer ind i billedet. 2 gange om ugen toner Kampusse og Kampnisse frem på webcam, hvor juledramaet udspiller sig live. Hjælp dem med at finde julestemningen i det nye campus og vinde masser af præmier. Og hvordan gør du det? Du klikker ind på Facebook. Du skriver næste afsnit af dramaet som et haiku-digt. Hver uge premieres de bedste digte. Find os på Facebook! Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. Nej, jeg prøver at gøre sådan, jeg tror godt med.